Her følger en video om, hvordan man bruger hjemmesiden TubeChop, og hvordan man lægger disse videoer ind på sin blog. Vi starter med at gå ind på tubechop.com. Så fungerer siden ligesom YouTube her. Man søger her. Jeg vælger at søge på seal clubbing. Der kommer nogle videoer frem her. Der er en der, den ser spændende ud. Seal clubbing. Den klikker vi på. Og så kan man så se videoen her. Ved hjælp af den lyserøde bar hernede i bunden, kan vi gå ind og finde det stykke, vi skal bruge i videoen. Det vil sige, vi vil gerne have herfra i hvert fald. 1 minut inden. Vi behøver sikkert alt det der. Vi skal bare have action. Der er en, der slår på sælen der. Og den anden side trækker vi så herhen af, så at vi får præcis det stykke, vi gerne vil have. Så kan vi så kalde videoen noget. Vi vælger her at kalde den Sæledrab. Og så siger vi så, vi tager lige et par sekunder mere, så siger vi så chop it. Så klipper den så det stykke ud, vi har valgt. Der har vi så det direkte link her, som man så kan lægge ud et sted, så folk kan blive sendt direkte ind til en side. Så går vi så over på vores blog. Den finder vi her. Går ind og laver et nyt indlæg på vores Grønlands blog her. Sådan der. Og så skal vi have lagt videoen ind. For at videoen bliver lagt direkte ind, så man bare kan trykke play på selve bloggen, skal man bruge embed-koden. Og for at slå til, så vi kan bruge embed-koden, skal vi først trykke på indstillinger. Og så kan I se, der står tilstand at skrive her. Der skal vi slå fortolk indtastet HTML til. Sådan der. Så skulle det virke. Så går vi ind og finder embed-koden. Det er den der. Siger kopier. Der er mange sider, hvor man kan bruge embed-koden. Blandt andet Spotify kan man også få embed-koder fra. Så trykker vi så tilbage på bloggen her. Og siger sæt ind. Og det ser jo ikke ud af meget. Men hvis vi så lige skriver her. Hvad synes I om dette? Og trykker vis eksempel. Kan vi se, hvordan det kommer til at se ud her på bloggen. Der kommer simpelthen en video frem, hvor vi bare kan trykke play. Sådan der. Så det virkede jo. Og så siger vi, giver vi lige indlægget titel. Det hedder seal clubbing. Og så siger vi udgiv. Så har vi så lavet et nyt indlæg på vores blog. Kan vi se her, vi går ind og siger vis blog. Og så er den så på forsiden, som alle de andre. Så kan man gå ind på den. Og folk kan bare trykke play. Se videoen. Og skrive kommentarer hernede. Ja. Denne video var optaget med programmet Screener. Håber I kunne bruge den til noget.